Det er så længe siden. Der var selv der har det gamle så helt ellers ikke, når jeg bare tager på banestivelse. Ja, sådan der. Og passer det, de brokker sig ikke. Nå, det er jo fint nok. Så filmer jeg lidt. Men du betaler simpelthen husleje til KAB så? Ja. Jeg betaler til KAB. Altså, der var et husleje, der var til præcis, hvor vi lige stedet 300 eller andet til 3400 om måneden. Okay, det er alligevel også. Ja, 34. Jeg vil komme op på det. Ja. Og så kommer varme ud over? Ja, så kommer der strøm ud over det. Og der er sådan et kontovand, vand i, og så varme og el oveni simpelthen? Ja. Okay, og hvad kan det så løbe sig over til? 1000 om måneden, gennemsnit. Så er du fandme op på 4500? Ja. Det kunne jeg sidde i en troværds lejlighed med internet og det hele. Ja. Okay. Det og så kan man, her der kan jeg gå ud i mit bad, og så skal jeg lige hurtigt ind under bruseren, sæve mig ind og sådan noget, der ikke var med dem, og så slukke for den, så kan jeg vaske mig, og så skal jeg tænde for det igen. Og så kan jeg så lige få skyllet alt det sæbe med, inden det bliver koldt. Så det kan ikke betale sig at bruge min elvandvarmer. Så nu har jeg investeret i et årskort over til Valby Kultur, for mit bad derovre. Det er 330 kroner om året, fordi jeg er pensionist. Og det har jeg sparet ind på 2 måneder ved at lade være med at bruge min elvandvarmer. Og så kan jeg være derovre lige så lang tid, jeg har lyst til. Og der er varmebassin, og der er massagedyser, og der er 3 forskellige solarier. Ja. Men det er bare sådan, jeg tænker bare netop det der, når det er et hjem, ikke? Så skulle det jo ligesom være her, man ligesom kunne gøre de ting, man nu skulle gøre i et hjem. Altså, tage et bad og lave ordentlig mad, så der var ordentlig strøm på sig. Det er fortalt, prøv lige at sige igen med det der med komfur og alt det der, hvordan det var det nu. Nå ja, det flytter ikke. Hvis du gider fortælle om det. Det flytter ikke, så har vi så de her fine kobler herovre også. Og der var der ligesom på den her, en lille og en stor, men de har sparet den store ring væk. Så man kan kun starte bøber på den lille. Og det er der værd noget. Og det var en halv time om det, ikke? Så jeg må selv investere i et nyt. Det vil sige, det der har du investeret i selv? Ja, det må jeg selv købe, fordi jeg også har kunnet lave ordentlig mad, ikke? Ja. Men så er der så det ovnen virker ikke, for der er ikke noget 380 volt. Så må jeg så investere i mikrobølgeovn, så jeg både har... Så det fylder mere og mere. Ja, det gør jeg. Har de bare lavet det hele fra starten af på en måde, hvor det har været lidt mere gennemtænkt, ikke? Ja. Og det ikke været sådan nogle halve løsninger. Ja. Og også noget meget utilfældigt, så det er vores hoveddør. Den åbner indad. Ja, den tager meget plads. Hvorfor bliver den ikke åbnet udad? Ja. I 8 år, der har der ikke været sat ordentligt gummilister på, så nogle gange om vinteren har der ligget vand på inden foran min dør, eller sne, hvis det er flyet. Ja. Det første ser for en måned siden, jeg får lagt lister på. Har KAB slet ikke nogen forpligtelser over for det? Jo. Har få lavet sådan nogle lister på og sådan noget? Jo, de har, men de er meget, meget langsomme. Ja, okay. Det er måske deres højeste prioritet. Nej, de er ikke så glade for os. De burde jo, altså når man betaler til KAB, ligesom hvis man bor i en almindelig lejeejendom, ikke? Så. Men hvis du siger, at det er lige så billigt faktisk næsten at bo i en toværelse et eller andet sted, hvorfor bliver du her så? Har du ikke boet her i mange år? Haven. Ja. Helt klart haven. Ja. Og også helt klart med, at jeg kan åbne min dør her, så min højtaler ud, og så kan jeg fyre den af, kan jeg holde fest for alle mine venner, ikke også? Uden at nogen der brokker sig. Ja. For der er ikke nogen nabo den vej, der er ikke andet valgparken. Og der er også noget med at gøre om sommeren, når jeg stopper om morgenen, jeg kan tage mod på min terrasse og drikke morgenkaffe. Og der er kun grønt hele vejen, der er ikke en, okay, så er lige bussen, der kommer og brummer hver 7 minutter, ikke? Det vender man sig til, ikke? Ja, det er sgu. Men bare det der, jeg kommer ud, jeg har horisont, jeg kan bare, så jeg kigger ikke på sådan en lille firkantet blå klat, ligesom på Vesterbro, men der er horisonten at gøre det, det er det grønne at gøre det, altså jeg beholder det. Men lige indtil jeg flytter. Men når jeg flytter, så flytter jeg på landet. Ja. Og der er jeg gået her flere år og gået og kigget på. Ja. Så flytter jeg nok på Sejrø, hos min mor. Ja. Hun bliver så gammel, hun er godt over på fastland, hun vil ikke bo derovre mere, så kan jeg overtage huset. For en rimelig penge. Fedt. Håber jeg. Fedt. Hvor længe er det, du har boet her? 8 år. Lige det sidste siden starten. Altså jeg har søgt lige siden starten om jeg må få lov til at lukke min terrasse, så jeg skal bruge det. Og lige alle 8 år, så har jeg på afslag. Men nu gør jeg det alligevel. Hvad du siger, at nu kan jeg se, at der er noget fælles rum herude, altså i gården herude, hvor der er noget fælles. Men hvad bruger I det til? Det er lille hus i midten. Det lille hus, hvor der er større. Det er kun, det lille hus lige herude i midten. Det er kontor til vores sociale vicevært. Så han kan sidde og holde møder med os derovre og ringe og gøre ting og sager for os, ikke? Og hvorfor gør du sådan der? Hvorfor laver du gåsøjne? Er han der ikke, eller holder I ikke? Ikke. Jeg synes, at de har sat for lidt tid af til de forskellige mennesker, der bor hernede også. Okay. Og så er der kun mellem det og klokken det. Han er der, ikke også? Og jeg er meget god til at sove lang tid, ikke også?
Og grønlænderne, de er meget gode til at stå meget tidligt op og blive rigtig fulde, inden han møder, så de er skide fulde, ikke? Så det er ikke på nogens præmisser? Ja, det kommer deres præmisser, altså. Og ham stakkels vicevært, han har travlt, han har også nogle andre projekter som det her rundt omkring her i Sydhavn og Valby, hvor han kører rundt og skal være på. Han er en travl mand, ikke? Og det skal ned. Så jeg synes, det er synd for mange af de medarbejdere, der er på kommunen. Vi kan prøve at gøre noget, ikke også? De har ikke de ressourcer, der skal til. Hvad gør jeg? Når Nepal, så er det for at gå i bjerge, ikke? Også Indien, ikke? Altså, det er bare fordi, det er frihed og alle grænser, ikke? Altså, der er op på motorcykel og køre hen, hvor man har lyst til. Og her der er smukt. Her der var jeg vågne op i morgen og se solopgangen, ikke? Så er der op med hængekøjen på, ikke? Og så kunne jeg rent mad der, og så bare lige se solen gå ned, ikke? Og så stå op igen, og så videre ud af. Det er friheden, den ultimative frihed, kan man kalde det, ikke? Og så også koster, at jeg ikke har nogen kone og børn og alt det der, ikke? Også, det er så meget op på den måde, ikke? Der er friheden så meget mest i mit liv, ikke? Så på den måde har du et stort netværk herude af mennesker? Nej, jo, du kan så, I kan stå hvilket som helst sted, så kom på motorvejen, står I der og spørger, hvor Martin, kender I Martin, ved I, hvor han er? Når jeg snakker Martin, så ved de alle folk kender mig, jeg kender alle folk. Jeg forstod, at du sagde, at du har aldrig boet i en lejlighed. Hvordan har du så boet før du flyttede herind? Jeg boede i Lorterammen i Abbas gamle turbus. En turbus? Turbus, Abbas gamle turbus. Abbas gamle turbus. Sådan, det er sgu noget af en historie. Ja, rigtigt. Okay, hvor er det sjovt. Hvor lang tid har du boet derude? Så jeg altså, det første hus ude i Lorterammen, det købte jeg, da jeg var 13, ikke? Okay. Det var ude på Guldkysten. Og så var du ude i nogle år, så skulle jeg have været soldat, og så flyttede jeg til Bornholm, og var student på Bornholm, så solgte jeg det derude, ikke? Og så mange år var jeg ikke bare derude, ikke? Og så har jeg været lærer som kok over på Møllerup Gods over Jylland, ikke? Og sådan, så der var nogle år, hvor jeg ikke har brugt det, ikke også? Vil du tage den sten derovre? Ja. Nej, det er her. Det der, jeg tager der ved hjørnet her. Hvis du kan få det. Der er en cykel derovre også. Ja. Det er bare oprindeligt. Så vi har lavet et hønshus. Ja, vi har lavet hønsegård og hønshus dernede. Og så bruger vi det over. Alle kommer rotter og blad, det blev så ikke nok. Det kunne altså også tænke, hvis man lige kunne have nogle æg og noget, ikke? Ja. På hønsene har hun taget alle sneglene og alle utårnet, ikke også? Det kunne være så fedt. Ja. Det er en spot. Det her. Står man her, der kigger ned ad lægen, ikke også? Kan man se broen helt ned ad den anden, hvis det er rigtigt. Hvis man prøver helt op på hjørnet. Kan man det? Ja, så kan man se Advørebroen hernede. Ej, hvor er det fedt. Det er så